Jeg drypper forsigtigt farverne her på vandbadet, og så spreder de sig. Og så på et tidspunkt, hvor jeg kan se, at der sker noget spændende, så vælger jeg så at fastholde det øjeblik ved at dyppe papiret og samle det op. Det er sådan her, jeg arbejder med skitserne, så laver jeg det på papir. Og når jeg så har fundet ud af, hvad det er, der virker som på træet, så prøver jeg det så af på træet, og så er det så det træ, jeg dypper ned i det her kar. Den måde, jeg arbejder på, eller teknik, som jeg bruger, er inspireret af en gammel japansk teknik, som hedder sumigashi. Og så en vestlig bakkemarmorering, hvor jeg ligesom har komponeret det, og har eksperimenteret mig frem til at få det her udtryk, som det her værk har. Bakkemarmorering er en oprindelig, hvor man imiterer marmor. Og jeg har valgt den her teknik, fordi jeg ligesom ville fremhæve og forstørre træårene. Fordi jeg kunne se, at der var et link i den måde, at man kunne skabe mønstre på med den her bakkemarmorering. Med den her teknik, der kunne jeg godt have valgt at imitere naturligt træ og ligesom bruge meget de brune farver og arbejde med de her træår. Men jeg har valgt at gøre det at fremhæve træets egen struktur ved at putte noget neon i og nogle kraftige farver, så det bliver mere forstørret og forstærket træets egen struktur. Så det er lidt som at kigge i et mikroskop og se træets struktur blive forstørret og manipuleret med. Der er sådan en meget zoom-effekt, synes jeg, i det. Jeg er fascineret af detaljer i naturen og søgt en teknik, hvor jeg ligesom kunne få den her rigdom af detaljer med. Og det synes jeg, jeg kunne i det her bakkemarmorering, hvor der er sådan nogle meget sådan fine detaljer, som jeg ikke kunne lave i hånden. Og så er jeg tiltrukket af den her meget sådan organiske og dynamiske proces, hvor jeg ikke selv har 100% kontrol over det, men meget må gå i dialog med materialet. En del af den fortælling, der ligger i værket, er også den tid, der ligger i at have lavet det, og den tid, der ligger i at marmorere. Og hvert træbræde er ligesom et øjeblik, der ligesom er fanget på den her vandoverfladen, hvor farverne de flyder rundt. Målet i det her værk har været også at forstærke den måde, vi sanser de materialer og de flader, der er i arkitekturen. I projektet, der arbejder jeg også med, eller er inspireret af parketgulve og mønstringen og den måde, geometrien, som de bliver lagt ud på. Og det er ligesom om, at dengang, så var der også bare en større betydning i gulvet. Det var ikke kun trægulv. Jeg havde 2 måneder på Statens Værksteder, hvor jeg ligesom havde 3 uger med en skitseringsfase, hvor jeg arbejdede og prøvede at finde frem til, hvad var det for en mønstring, jeg gerne ville have, og farverne. Og så havde jeg en 4 uger, hvor jeg egentlig lavede sådan cirka 70 kvadratmeter gulv. Min personlige motivation for at lave det her værk og den skala er, at jeg selv var bare nysgerrig, selvom det kunne lade sig gøre.